får historien om den fortabte søn. Far, jeg vil gerne have min arv nu. Jeg ved godt, du ikke er død, men jeg vil stadig gerne have min arv nu. Ja, her får du den så. Woohoo! Farvel. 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 Farvel med dig også. Farvel, kære bror. Farvel. Farvel. Farvel, kære far. Farvel, kære søn. Vi skal have mig en bil. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 Nu har jeg ikke flere penge. Nu er jeg nødt til at søge arbejde. Jeg er nødt til at arbejde her med de heste. Jeg vil meget hellere hjem til min far og bare søge arbejde. Du er fyret! Skrid ud af min zoologiske have nu! Ja, min søn er kommet hjem. Der er fest, sang og glæde i min fars hus altså. Der er fest, sang og glæde dagen lang. Der er... Jamen søn, hvad er der dog galt? Nå, det er fordi, at jeg arbejdede der for dig så længe, og så giver du bare alle penge til den anden. Jamen, det er jo fordi, at din bror kom hjem igen. Lad os nu feste og være glade.